Hej YouTube. I dag så vil jeg gerne starte ud med nogle ting og spørge. Mig og nogle venner, vi er i gang med at lave sådan et show, der hedder Breakout Break 4. Jeg ved ikke, hvis I har hørt om det fra nogle andre, der hedder Kevin Benson og Hayden 4. Men vi er i gang med at lave en video, sådan show, som der hedder Breakout Break 4, og sådan en slags komedieshow, sådan lidt i det, og vi fandt bare ideen med Carly og alt muligt. Navnet med Breakout Break 4, det var fra Hagens Trøje, så vi tænkte nok, vi har brug for et navn. Men i dag så har vi lyst til at gøre en challenge, hvor jeg skal drikke noget vand med noget bagepulver. Vi er her med bagepulver. Vi er så jeg synes, det er ikke en af de specielle bagepulver. Det er ikke særlig godt se, det er også vidt i form. Sammen med noget vand her. Jamen, jeg synes bare, vi skal komme i gang. Først så starter vi med noget bagepulver. Jeg ved ikke, hvad jeg gør med det. Man. Man kan bare se brusen her. Man. Se lige. Okay. Det kan jeg ikke. Vi ses en anden dag i YouTube. Farvel og tak for i dag. Okay, jeg kan altså ikke drikke det her, men som nok har sagt, farvel og tak for i dag.